Det vi ser her, det er den tårnkran, der har stået på sporet, og der kan vi se, at den er væltet ned hen langs med sporet, og vi kan se, at armen den ligger nede i dokken. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at den tårnkran der, den er totalskadet. Vi har styr på dem alle sammen. Det var lidt af et syn, der mødte Finn Buus Nielsen, da han i dag blev kaldt på arbejde. En tårnkran væltede pludselig på grund af kraftig blæst. Det bør selvfølgelig ikke kunne ske. Og nu skal vi have undersøgt til bunds, hvad det er, der er sket. Det pludselige vindstød satte skub i den store portalkran, som i farten væltede tårnkranen. Uheldet skete 1:01, og heldigvis var der ikke ret mange mennesker, der var på arbejde. Ingen kom til skade, men alligevel blev de tilbudt psykologhjælp. De er selvfølgelig stærkt påvirket af det, og der har vi haft en samtale med dem. Vores sygeplejersker har siddet og talt med dem i et par timer. Den kraftige vind kunne mærkes flere steder på Fyn. Her har vi så kurven over vinden, som vi kan se er stigende gennem hele formiddagen. Og så lige her omkring kl. 13, så kommer der en ordentlig spids på den. Og det er altså der, hvor de her meget kraftige vindstød de kommer. Og vi har målt vindstød helt op til 30 meter per sekund, og det er altså stærk storm. Hvad ulykken kommer til at betyde for værftet, har direktøren ikke et bud på endnu. Men for nogle af medarbejderne på Dok 3 kommer det til at betyde en ekstra fridag. Det er ikke alle af dem, som er planlagt til at møde ind, både i nat og lige stand i morgen tidlig, at vi kan få i gang med at arbejde her. Nu skal vi først have undersøgt helt præcis, hvad der er sket, og så skal vi have ryddet op.